Vi er enige om, at kommunikation er vigtigt, men hvad er det i virkeligheden, der ødelægger en god kommunikation på en arbejdsplads? Det, der kan ødelægge en god kommunikation, det er, at der ikke bliver lyttet til det, der bliver sagt. Eller det, der bliver sagt, det er ikke det, der menes. Mm. Og det er både fra leder til medarbejder, fra medarbejder til leder, og i hele virksomheden. Man taler om god kommunikation og dårlig kommunikation, eller snakken i krone i virksomheden. Og jeg mener helt klart, at der skal være plads til snakken. Hvis vi er på et niveau, hvor vi får afløb ganske kort for nogle frustrationer, så er det selvfølgelig okay. Men dårlig kommunikation kan lynhurtigt komme op af konflikttrappen op ad stigen. Altså hvis vi kommer over niveau 1. Niveau 1, det er meget sundt at være her og give vores mening til kende. Men hvis vi har rigtig dårlig kommunikation i virksomheden, og der gør, at man har brug for at gå to og to sammen. Det er selvfølgelig også et medarbejderansvar, men det er lige så høj grad et ledelsesansvar at have øje for, hvorfor er der snakken i krone, og hvorfor har vi dårlig kommunikation? Har vi meldt de rigtige budskaber ud? Eller skal vi kigge ind af i første omgang? Hvordan finder lederen ud af, at der er snakken i krone? Det er rigtig nemt at sige. Det har man en fornemmelse for. Og det er det, jeg siger, der vil altid være snakken i krone, og det er også okay, men lige så snart det bliver mere omfattende, så skal der hives fat i det. Plus medarbejderne skal selvfølgelig også selv være gode til at sige fra. Og det har jo noget med arbejdsmiljø og kultur at gøre, så hvordan takler vi de her ting her hos os? Mm. Og selvfølgelig kommer der lige så meget nedefra, men igen er den overbevisning og har erfaring for, at snakken i krogene skyldes jo noget. Og der må man jo som leder finde ud af, så har vi kommunikeret ud, at er der grund til, at der behøves at blive snakket i krogene. Men meget mere og selvfølgelig at lytte til, hvad der foregår. Og som leder, hvis man bliver opmærksom på de her ting, tag det op. Og der møder jeg desværre også rigtig mange ledere, der er konfliktsky lige på det her område. Og lad den gå og tænker, det løser nok sig selv. Tværtimod. Så kan det eskalere forholdsvis hurtigt. Du talte lige før om arbejdsmiljø og arbejdskultur. Mm. Hvad er det for to begreber? Hvad ligger der i dem? Arbejdsmiljø og arbejdskultur, det er jo noget, vi alle sammen er med til at gøre. Mm. Omvendt i forhold til arbejdsmiljø, igen, hvis man anerkender sit personale, og hvis man har ansat nogle medarbejdere ud for virksomhedens værdier, ens egne værdier, og har fokus på det, så er det i hvert fald en god start til at være med til at sikre et forholdsvis godt arbejdsmiljø. Selvfølgelig vil der altid komme nogle ting hen ad vejen, men hvis ikke man er opmærksom på de her ting, så kommer der et dårligt arbejdsmiljø, og det kan udmønte sig i rigtig mange ting. Snak i krone. Eller sygefravær. Det giver sig udslag på nogle steder i virksomheden, hvis der er et dårligt arbejdsmiljø eller en dårlig ledelse, så kommer det til udslag altså i virksomheden i den ene eller den anden grad. Kultur, det er jo oftest sådan noget skjult noget, svært at beskrive i en personelhåndbog. Men de virksomheder, hvor kulturen er så dybt forankret, så ligger det næsten implicit i ansættelsen forholdsvis hurtigt, at man finder ud af det. Hvis man gerne vil skabe en, hvis man kommer ind som leder i et firma, og der ikke er så meget kultur i gåseøjne, hvad gør man helt præcis for, hvis man gerne vil skabe en god kultur? Så går man forrest. Som man jo også gør som leder, men så går man jo forrest med,
med den kultur, man godt vil implementere i den pågældende virksomhed. Og hvis man har et engagement og en energi, og man har fået respekt af medarbejderne, trods man er ny, så kan man næsten implementere hvilken som helst kultur i en virksomhed. Man har i hvert fald alle kortene på hånden. Og man er synlig. Og man er synlig. Man er ikke forrest. Mindst man går forrest. Ja, det er super vigtigt.